Jeg prøver at se, om vi kan gå lidt videre. En af de ting, som jeg erfaringsmæssigt ved, at folk stusser over, når de læser, det er Gud forhærdede faraos hjerte. Vi kan også vende om og sige, det tåbeligste et menneske kan gøre, det er at kæmpe mod Gud. Farao tabte alt. Gud gav ham gentagne anledninger til at omvende sig, til at ændre sin opfattelse, men hans hovmod blev hans fald. Igen er det vidunderligt at læse. Faraos hårde hjerte, det bliver midlet Gud bruger. Fat det og forstå det. Jeg kan ikke. Men Gud er Gud. Han gør det. Der er ingen hindringer i vejen for ham. De eksisterer ikke. Gud kan bruge alt til at realisere sine projekter. Præcis som Haman blev hængt i den galge, der var tiltænkt Mordokaj. Måske har plagerne stået på et års tid, vi ved det ikke. Gud gør det, der skal til, og han har tid nok. De får en plage mere. De skal komme dertil, hvor de beder os om, eller hvor de beder jøderne om, vil I ikke godt rejse? Og så skal de have lidt gaver med. Hvorfor gør Gud det ikke sådan? Med et fingerknips. Og så får jøderne lov at gå. Jeg tror nok, at et af de områder, vi aldrig bliver kloge på, det er Guds metoder. Han har sine metoder. Og han får sin vej. Processen starter i 2. Mosebog 5:2. Det er sådan et af de der fantastiske vers. Vi kan læse vers 1 også. Derefter gik Moses og Aaron til Farao og sagde, vi har en besked til dig fra Jahve, Israels Gud. Han siger, giv mit folk lov at rejse, så de kan holde højtid for mig i ørkenen. Og så kommer det. Hvem er Jahve? Og det er jo sådan set, den der stiller et reelt spørgsmål, han skal også have et svar. Så Gud giver ham et svar. Du finder ud af, hvem Jahve er i løbet af det næste års tid. Vi skal forholde os til to udsagn. Det ene er i 2. Mosebog 4:21. Troede jeg. Ja, det her står der noget andet. Det er godt nok. Det er bare fordi, det er den her nutidsdansk.
Undervejs gentog Herren sine instruktioner til Moses: når du ankommer til Egypten, skal du gå til farao og udføre de mirakler, jeg har givet ham magt til at udføre, men jeg vil gøre ham stædig. Det er bare en anden måde at sige, at jeg vil forhærde hans hjerte. Vi kan også læse i 8:11, da det formulerer på en anden måde. Der er begge versioner, 8:11. Men da farao så, at han var blevet fri for frøene, kom stædigheden over ham igen, kom forhærdelsen over ham igen. Altså, han forhærder selv sit hjerte. Vi har altså sandsynligvis to forskellige udsagn om det samme. Enten forhærder Gud hans hjerte, eller også forhærder han sit hjerte. Den enkleste forklaring, vi kan give på det her, det er: Gud lader mennesker træffe deres valg. Faraos valg står Gud imod. Han nægter at lytte til Guds tjener. Han vil ikke lade israelitterne rejse. Hans hjerte bliver hårdt. Det respekterer Gud. Du har valgt. Og du har fået lov at vælge. Det ligger i menneskets DNA, I får lov at vælge. Fra der et af, der et træ, I ikke må spise af. Alle de andre må I gerne spise af. I kan vælge at tro på, hvad jeg har sagt. I kan vælge at lade være at tro på det. Hvis I ikke tror på det, så kommer I til at spise af træet. Hvis I tror på det, jeg har sagt, så vil I lade være. Der er konsekvenser, hvis I vælger den forkerte tro. Der var konsekvenser. Der er en parallel til det her, jeg synes, der er interessant. Hvis I kigger i 2. Mosebog 11, vers 3, Herren havde nemlig gjort egypterne venlig stemt over for israelitterne. Gud arbejder bag scenen, bag gardinet. Når vi beder for mennesker, så beder vi, i hvert fald mange gange derhjemme, så beder vi: Gud, bryd deres vilje. Gør dem venligt stemt for din sag. Det er der Bibels grundlag for at bede, for det gør Gud. Ligesom han forhærdede faraos hjerte på basis af de valg, som farao tog. Det interessante er, at vi kender alle sammen mennesker, hvis hjerter er forhærdede. Der er ingen af os, der ikke har talt med mennesker, som er så fjendtligt indstillet. Vi kan ikke forholde os til det. En af de allerkendteste i vores tid har skrevet en bog, der hedder The God Delusion, tror jeg. Altså bedraget om Gud. Han hedder Dawkins. Det interessante ved Dawkins er, at det er meget svært for dem, der kan hamle op med ham, og som er kristne. Det er meget svært for dem at diskutere med ham, for det han har et had i sig imod de kristne. Han kan ikke bære dem. Han er ligeglad med, hvad de siger. Han har besluttet sig for, hvad der er rigtigt. Og det, de kristne tror, kan ikke være rigtigt. Det kan simpelthen ikke passe. Så vælter mit korthus jo. Han har forhærdet sit hjerte. Det er der ingen tvivl om. Jeg er helt sikker på, at der er redning for ham endnu. Og Gud kan blødgøre hjerter. Det ved vi også. Han kan skifte stenhjerter ud. Det har jeg selv oplevet med et kødhjerte. Så det er jo... Det magter Gud. Men vi møder det. Vi har alle sammen mødt mennesker, som fordi vi er kristne, så vil de ikke have med os at gøre. Jeg havde en på lærerværelse. Hun var fuldstændig kold over for, hvad jeg sagde. Uanset hvad jeg sagde, så var hun så forfærdelig hård imod mig, at inspektøren tog hende ind til en samtale og sagde: har den mand nogensinde gjort dig noget? Jeg har aldrig samarbejdet med ham en eneste gang. Men hun vidste, at jeg var missionsk. Er det ikke mærkeligt, det had, den forhærdelse kan være der?
den 10. plage blev startskuddet til, at de skulle fejre påske. Lammet blev udvalgt. Det skulle være lydefrit. Det betyder, det måtte ingen fejl have. Det skulle være under observation i et vist antal dage. 10-15 dage. De skulle, og hvis det var et, som gik og drillede de andre, mobbede de andre, eller der var bare det fjerneste ved det, kasseret. Dur ikke. Vi vil tænke det stik modsatte. Det skal bare ofre, så kan vi lige så godt tage det her og brække benene. Sådan er det ikke i Guds rige. Han skal have det bedst. Han skal have det første. Han skal have det bedste. Det skulle under observation lydefrit. Det skulle slagtes. Det skulle være klar. Blodet skulle smøres på dørstolper og overligger. Det minder utrolig meget om et kors, når man sådan... Men det er kun noget, vi kan komme til at tænke på, når vi ser det på billeder. Jeg tænker mest på de familier, som sagde, ham der, Moses, hvad skulle få os til at gøre det, han går og siger? Er det ikke lidt latterligt at stå med en eller anden børste og så smøre blod ud på? Det har jeg ikke tænkt mig, jeg vil gøre. Det kan godt være noget af det, han har sagt, det er godt nok, men nu går det for vidt. På sin vis er det jo et troskridt. Præcis som da Abel offrede. Abel fulgte Guds anvisninger. Det gjorde Kain ikke. Han sagde, det kan jo lige godt, at man gør på den ene eller den anden måde. Men når Gud har sagt ting, så mener han det. Fordi Gud er Gud. Han er ikke sådan lemfældig en. Han siger det, og så mener han det nok ikke alligevel. Han mener det. Præcis som Abraham troede Gud, så gik han i tro. Selv op på Moria bjerg gik han i tro. Eller som Noah, der bygger en ark. Og vanvittigt projekt. Del størrelsen, del stedet. Troslivet er uhyre enkelt, for der er ingen, der er udelukket. Men det kan godt kræve alting af os. Og det har konsekvenser, at vi tror. Hvordan tror I, Noah har haft det, da Gud lukker døren i arken, og han sidder derinde? Alle i området ved, at Noah er gået ind. Nu er livet sejlet. Hvordan er det at tro? Nu sidder israelitterne i deres hjem den aften. Det eneste, de ved, det er, Moses har sagt, det er i aften, vi skal afsted. Vi har lavet et lille teaterstykke, vi har smurt blod på, vi har spist nu her. Moses har sagt, de skal tage vandrestøvler på. Vi har pakket rygsækken. Her sidder vi. Det er troslivet. Indtil det første skrig kommer. Hvor moren sagde, hvad var det? Hør! Hør! Der går der et skrig gennem Egypten, som der aldrig har været før. Der bliver de klar over den gudsmand Moses. Han har gang i noget stort. Måske har de tænkt, det er jo det, vi bedst kan lide at tænke, den her store dreng på 13 år, som lige så stille tager sin mor i hånden, så siger han, det er godt, far, han smurt blodet på.
Han var den førstfødte. Hvorfor blod? I 3. Mosebog 17 kapitel 17 vers 11 læser vi: for kødets liv er i blodet. Nu skal vi passe på, hvad vi siger, fordi måske er det her kun et symbol. Kun et symbol. Men måske er det mere end et symbol. Ingen kan læse Mosebøgerne uden at forstå, at det handler om blod. Er I med på, at nogle gange, når de ofrede i det tabernakel, som vi slet ikke har tid til at komme ind i aften, det vil have taget 3 gange 2 timer at gennemgå det. Det er en fantastisk historie. Der var ikke noget, jeg hellere havde ville. Jeg droppede det fuldstændig, for det er uoverskueligt at nå det sammen med det andet. Er I med på, at på nogen af højtidsdagene, der har de skulle have gummistøvler på, fordi de har været rundt i blod. 100.000 vis af får skulle ofres. Forestil jer lugten. Eller som Paul Erik sagde, hvor fik de alt det brænde fra? Levi stamme. Aarons sønner skulle være præster. Resten af Levi stamme, de gik til hånde. En del af dem, de havde den opgave, de ikke skulle lave andet end skaffe brænde. Bare brænde. Brænde, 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 brænde. De lavede vogne til at transportere brændet på, så der hele tiden var brænde til altrene. Kødets liv er i blodet. Ufattelige mængder af blod. Blod betyder liv. Bogstaveligt talt, vi har 120.000 kilometer blodår i vores krop. Der er mange ting, man ikke selv lige kan kontrollere, så jeg tager det for gode varer. Jeg tør ikke at sige, om det er 119.000, eller hvad det er, men det er i det lag. Det er i hvert fald langt, hvis man skal køre i en bil. 120.000 kilometer. Man kan nå rundt om jorden nogle gange. 3 gange, hvis det er ved ækvator. Blodet transporterer næringsstoffer rundt til cellerne. Hvis der er infektioner, så ved en hel masse af jer, så vil de hvide blodlegemer blive sendt hen til det rigtige sted med blodet. Blod betyder liv. Set fra den side, så er der ikke noget at diskutere. Kødets liv er i blodet, ja. Med den viden, de havde dengang, der var de ikke et øjeblik i tvivl om det. Når et dyr dræbes, så mister det blodet. Det betyder død. Det opsamlede blod er altså bevis på, at døden har fundet sted. Vi behøver ikke at være i tvivl. Lad os aldrig, aldrig, aldrig glemme det, når vi nyder nadveren. Dette er Kristi blod. Hvad betyder det? Døden har fundet sted. Han er død for os. For blod betyder liv, og her har vi Kristi blod. Han døde for os. Så for os betyder det liv. For Kristus betyder det død. For synden blev lagt på ham. For os betyder det soning. For Kristus betød det, at han blev overdænget med Guds vrede. For os betyder det Guds kærlighed. I ham har vi forløsning ved hans blod. Det er i hvert fald et symbol. Om der er noget dybere i det, det ved vi ikke. Vi ved, at den eneste anordning fra det gamle testamente, som jøderne og Paulus forlangte af de nye hedningekristne, det var, I må ikke spise blod. Og der var 4 ting, men det her det er en væsentlig ting. I må ikke spise blod. Er der mere i det? Det ved vi ikke. Til slut bøjer farao sig. Budet går ud. Kommunikationslinjerne har været på plads. Tag afsted. Skrid. Alle denne verdens forhærdede faraoer
kommer til at bøje sig. Det er åbenbaringens væsentlige budskab. Det kommer til at ske. Det er det, Paulus skriver. Alles knæ skal bøje sig. Der er ingenting at diskutere om. Egypterne presser på for at fremskynde deres afrejse. De bliver forsynet med gaver. Fine klæder, smykker af sølv og guld. Der inden for et år vil blive brugt i tabernaklet, som skal bygges. Hvor havde de stoffet fra? Hvor havde de alle guldtingene fra? Hvordan kunne de lave det? Egypterne havde givet dem det. Det hele var i Guds baghoved. Moses stod over for en af historiens eller historiens største logistiske opgave. Han vidste målet, Sinai bjerg, der skal I hen og tilbede. Han kendte ikke vejen. Men de havde fået verdens første GPS. Gud havde sat en skysøjle foran, de bare følgede den. Fint, præcis ligesom når vi skal finde hen til Nørregade 23 i Horsens. Vi kan starte i Hår, og kører vi lige derned til at holde foran. Når GPS'en siger hurra, så er vi der. Ja. Ja, en gang der var Roland og mig afsted med en helt busfuld, og vi skulle netop til Horsens, ned til en koncert, og Roland han sagde, det er så fint, vi kan finde lige derhen, fordi jeg har fået en ny GPS, det er sådan en, man kan finde vej ved, og vi fulgte den, og vi drejede til venstre, og vi drejede til venstre, og vi drejede til højre, og vi drejede til venstre, så sagde jeg til Roland og mig, der kørte bussen, sagde til Roland, vi er ude i et kvarter nu, hvor der er de her små havehuse, og vi kan ikke komme ind ad den vej her. Jeg er også lidt i tvivl om, hvordan vi får vendt. Jeg tror, at jeg er blevet forbedret nogle gange. Vi nåede koncerten, havde en dejlig aften med, hvad var han hed, Michael et eller andet? W. Smith. W. Smith, ja. Og tænk i søndag sang vi hans sang, den han synger, med den der Rose. Oh. Ja, vi sang. Ja. Kan du det? Fin tur. Ja, ja. Ja, ja, vi nåede det hele. Roland har sagt til mig flere gange, vi skal afsted igen på sådan en tur. Er der en ny GPS? Det er meget trostyrkende at læse om Moses. For mig er det meget trostyrkende. Utrolig trostyrkende. Og vi skal passe på, når vi læser. Der er så mange ting, der kan distrahere os. I forstår ikke, hvordan kan Gud forhærde det? Gud er jo en kærlig Gud. Pas nu på ikke at lade distrahere. I skal, der var vist et par andre ting, der kunne distrahere. Pas på, hold nu billedet klart, hvad det her handler om. I skal se det store. Læs nogle ting to gange. Det er så trostyrkende at se, hvad Gud kan få ud af en pind, som jeg sagde. Hvad Gud kan få ud af et menneske, hvilken opgave, hvordan udruster han? Er vi udrustet på samme måde? Det håber jeg, I har forstået. Jeg har forsøgt at sige til jer. Så anden Mosebog viser, hvad Gud kan få ud af et menneske med mindre værd. Med et lavt selvværd. Som ikke har lavet andet og vogt for. Og man mener, at grunden til, at Aaron skulle med ham hele tiden, det var, at Moses var stammer. Han kunne simpelthen ikke tale. Jeg kan jo ikke tale. Sagde han til Gud. Okay, du får arven, det er han ret god til. Ja, så røg den undskyldning. Han var stammer. Er I klar over, hvilket handicap det ville have været, hvis man skal stå foran farao og udføre mirakler? Og så kan Gud ikke gribe ind i det her. Nogle gange er det svært. Gud vil bruge mig, hvorfor tager han ikke det væk så? Hvis han kan bruge mig til at få 2 millioner ud af Egypten, og vi skal både det ene og den anden og den tredje, hvorfor kan han så ikke fjerne det? Hvorfor? Der er 10.000 ting, vi ikke ved. Men vi ved, at han brugte Moses som en af de mægtigste. Vi læser om, hvordan Moses organiserede tingene.
Ved I hvad? Et moderne managementkursus kunne sætte sig ned, og dem, der skal stå for det, og læse 2. Mosebog kapitel 18, for at se, hvordan man skal organisere tingene. Hans omgang med Gud og kommunikation med Gud var enestående. Vi finder ingen steds i Bibelen noget, der minder om det. Det er så stærkt. Ser vi bort fra evangelierne, så er 2. Mosebog den bog i Bibelen, hvor der er flest mirakler gengivet i. Der er stor usikkerhed om 4 forhold. Hvornår fandt ud gangen af Egypten Exodus? Hvornår fandt den sted? Hvor var ruten, de gik af? Hvor var overgangen over det Røde Hav? Hvor ligger Sinai? Jeg har lovet, at de bøger, jeg nævner, og nogle gange nævner jeg ingen, nogle gange så kan jeg finde på at nævne sådan en som den her op til flere gange. Det er en fantastisk bog. Det har jeg lovet, at det skal jeg lige skrive i mailen, som Peter sender til jer i morgen, så I får den her titel. Og så skal jeg samtidig nævne de titler, som jeg nævnte sidst gang. Det var blandt andet Billy Grahams datter, der har skrevet den her bog om Abrahams trælkvinde. Hvad hedder hun? Ja. Inden jeg gør det, så skal jeg lige sige et par ord om surdej. Hvad er surdej? Det gær. Hvad galt er der ved at spise brød med gær i? De måtte ikke spise brød med gær i. Ja, det er jo oplagt, hvorfor de ikke måtte det. Gud slår 2 fluer med 1 smæk. De har ikke tid til, at brød skulle hæve hele natten. De skulle spise det med det samme. Og så bliver gæret, surdej, et symbol på synd. I det nye testamente har vi 3 udtryk. Vi har farisæernes surdej. Det er hykleri. Vi har sadukæernes surdej. Det er falsk lære. Og så har vi endelig Herodes' surdej. Det er værslighed. De 3 typer surdej, dem skal vi holde os fra. Dem må vi putte i brød. Husk det. Vil I godt huske, når I bager, I må ikke putte de 3 slags skær i jeres brød. Vil I godt lade være? Hykleri. Lad være at putte det i. Falsk lærer. Lad være at putte det i. Værslighed. Det er skrækkeligt. I må ikke putte det i. De måtte ikke putte surdej i. Og det blev en anordning. Altid fremover, at de brød, de skulle spise til påsken, det skulle være uden surdej. Surdej var et billede på synden. Tidspunktet, det kan være ligegyldigt, 1461 før Kristus. Vi er altså 3461 år tilbage. Det harmonerer med en række andre opdagelser, man har gjort. Man har taget kulstof 14 prøver fra Jeriko. Fra de gik ud af Egypten og ind til Jeriko faldt, gik der 40 år. Hvis man trækker 40 år fra 1441 eller 46, så rammer man år 1400 cirka. Det er det, kulstof 14 prøverne viser. Jeriko faldt i 1400-tallet før Kristus. Så det er et godt bud, 1440, 41, 46. Vi har også en god forklaring på Tutankhamon. Nu skal jeg fortælle jer en god historie. Midt i historien. Dødsenglen går igennem Egypten. Alle førstefødte dør, inklusiv faraos ældste søn. Han hedder Tutankhamon. Han dør. Fra hans far bliver farao,
Fra dag 1 af går man i gang med at lave hans gravplads. Pyramiden, hvor den faro, som var Tutankhamons far, hvor han skal begraves. Det tager tid, når en faro eller hans familie dør. Det tager tid at få den begravet, for de skal balsameres. Var der noget, egypterne kunne, så var det at balsamere. Man kan gå ind på Glyptoteket i København, hvor jeg har været, gå ned i kælderen og se nogle af de gamle egyptiske mumier, som ligger der. Og disse mumier er fra det gamle Egypten. De er pakket godt ind og så videre, men man kan se, at den lille kiste, de ligger i og sådan noget. Jøderne er gået ud. Der går en 3 dage, inden farao kommer sig. Så går der op for farao, de kommer aldrig mere igen. Hvem skal lave arbejde for os? Hans forhærdelse, den strækker ikke længere end til, at der er gået 3 dage. Så stikker han efter israelitterne. Vi kommer til at se lige om lidt, tror jeg vi når, hvor det var, de havde slået lejr. Der er en række ting, der skal opfyldes, for at det kan være stedet, der hvor de skal gå over. Det skal være omringet af bjerge. Der skal kun være én indgang ind, og så skal havet være foran dem. Så de er fuldstændig sluttet inde. Og der er kun ildsøjlen og skystøtten imellem faraos her og dem. Hele historien kender vi. Den er triviel. Ja, nej, det er den ikke, men i den her sammenhæng, så behøver vi ikke at nævne den. De går over, og farao sætter efter dem, og Gud lader vandet skylle ind. Og Egypten står uden en farao. Men de har en pyramide med et gravkammer, der er klar. Men de har ikke et lig. Indtil der er en, der siger, jo det har vi da. Bitte mand. Så bliver der lavet en dødsmaske. Det interessante er, at det er den eneste grav, man har lukket op, som er fuldstændig urørt. Det betyder, at det man har fundet i Tutankhamons grav, det er som de andre grave sikkert har været. Det der har undret forskere altid, det er, man begravede ikke børnene i faraos grav. Der har altså været nogle usædvanlige omstændigheder, der man aldrig kunne forklare. Det gør dr. Lennart Møller. Han siger, det er da ikke så mærkeligt, de har lagt ham der. I den forvirring, der var, hvor skulle de begrave ham? Og de har et gravkammer, der står klar, og de har ikke en farao, der kan lægges der, for den nye farao, der kommer. Han vil selvfølgelig have sit eget. Altså lægger de Tutankhamon ind. Passer det med tiden? Ja. Det hele passer. Breaking news, ja. Er det ikke interessant, at vi sidder og læser noget, som holder vand ned til kommaerne? Hvad rute gik israelitterne? Det har der været diskuteret utrolig meget. Jeg skal gøre det her kort. De gik dag og nat. Hvis de er gået 6-7 timer i døgnet og holdt pause hver anden time. Nogle gange har de sovet i 5 timer, men de har gået i 24 timer. De havde ildsøjlen, så der var lys på stadion. De er gået. Man ved, Moshe Dayan, han gik den samme tur med soldater. Man ved, hvor lang tid det tog. Det her, det er muligt, så let som ingenting. De er gået
i den rute, vi ser. Hvis vi skal følge Dr. Lennart Møller. De går først ud for at gå over. Her. Moses kender det jo. Han har været i Midian. Sinai ligger her. Efter hvad Dr. Lennart Møller siger. Jeg skal føre bevis for dig om et øjeblik. Men Gud siger til dem. I skal gå tilbage. Jeg har ikke lige skriftsted, men det står der direkte, I skal gå tilbage. Den fuldstændig vanvittig besked. De går tilbage enten derop eller herned, og så går de ind her, og så går de ned her. Hvad er det for et sted? Der har vi det i sort-hvid. Her har vi Akababugten. Det var her, de ville have gået over. Nu er de gået tilbage. Kommer de ud her på det hvide. Det hedder i dag Nuweiba-halvøen. Den er et mægtigt område, fuldstændig fladt. Han skriver, uanset hvem i verden, der vil have 2 millioner til at slå deres telte op, eller til at sove, eller til at have deres kvæg og det hele, så vil de have sagt, det her er det bedste sted, uanset. Der er kun én vej derind. Det er igennem en smal klippekløft. Ellers er det omringet af bjerge hele vejen. Kun her kan de komme ind et sted. Det betyder, at da egypterne kommer, der kan de ikke sige, jamen så går vi den vej eller den vej. Der er ingen vej. Ingen. Hvorfor tror vi, det er der? Fordi han har dykket. De har haft dykkere nede. På den modsatte side. Her er det præcis lige sådan, der er 14 kilometer over. Det er eroderet materiale fra bjergene, vind, vejr, regn, hagl og alt muligt andet, skyllet ned af bjergene, som følger den lille flod, der løber her. Og så er det aflejringer herud. Og det samme tilfælde på den modsatte side. Men det er endnu mere interessant. Det er kun de aflejringer, vi ser. Hvor dybt er der? Cirka der 1700 meter ned. 1,7 kilometer. Forestil jer, at de skulle gå ned i af 1700 meter med den flok. Gå ned på bunden og 1700 meter op. Jeg kan vidste, hvad de bedte på 5 år, de ville have sagt, mor, jeg er træt. Det kan også godt være, deres fædre ville have sagt det. Hvad er der nedenunder? Nogle få meter nedenunder, der er der 1 kilometer bred vej, hele vejen, tværs over. Hvorfor? For det aflejringer igennem årtusinder har lagt sig hele vejen over. Den er 1 kilometer bred. Den er god og fast, for det er grus. Jeg tror, I sidder og hører eventyr. Er I med på, Gud har ledt dem derhen? Det er det sted i verden, og der er kun det ene sted. Hvorfor gør Gud det? For det har han vist sin magt. Han viser, hvem der bestemmer. Det er ikke farov. Ræk din stav ud, og hvordan det i virkeligheden er foregået, vi kan begynde at snakke om, at det er vind og vejr, og hvordan og hvorledes, og alt det andet, det skal ikke gøre mig klog på, men der var ikke ret meget vand, der skulle flyttes. Så gik de over. Man siger, at i løbet af sådan en 20-24 timer, der ville de have kunnet gå over alle sammen med kvæg og det hele. Og de kan ingen steder komme, egypterne. Hvorfor kan de ikke det? Fordi ildsøjlen står der i den smalle passage, de kan ikke gå igen. Endelig flytter Gud ildstøtten, da de er nået over.
og de drukner. Hvad finder de, når de kigger? Massevis af egyptiske vogne. Der er romerske vogne, der er egyptiske vogne, der er græske vogne. Man ved lige nøjagtigt, hvordan de skal se ud. Man kan se, hvis man er ekspert, om det er en romersk vogn, eller en egyptisk vogn, eller en græsk vogn. Dem, der ligger nede på bundet, fyldt med ruer og alt muligt andet. Det er egyptiske vogne. Har man fundet andet? Ja, interessant nok har man fundet en hel masse knogler af heste. Ikke af køer, men af heste. Er I med på, hvad det er, vi er fattige? Vi er fattige, at vi læser en beretning, som vi siger er Guds ord. Den er 3.500 år gammel. Hele verden siger latterligt. Man kan ikke slå sin lid til det. Så er der en mand, der begynder at undersøge det. Jeg er ikke færdig endnu. Jeg ved ikke, om jeg kan finde det. Jeg kan prøve. Hov. Og på den anden side, der har de fundet en stor klippe. Størrelsen af et menneske. Det interessante er, at alle, der går der over i Saudi-Arabien, kan se, at der løber et mægtigt vandløb. Det kan man se. Man har fundet altre derovre. Man har fundet Sinai i bjerg. Af alle bjerge, der ligger derovre, der er der et, som er sort på toppen hele vejen. Vi har læst, hvordan Gud, hvor der var ild og torden og mægtige stammer, og ild og torden og mægtige rystelser og jordskælver, jeg ved ikke hvad, på det bjerg. Der er der ingen af os, der ved, om det stammer fra den gang, men det er da mærkeligt, at bjerget ser sådan ud. Der er ingen af de andre, der ser sådan ud. Der kan I se det lidt på afstand. Det er pænt hegnet ind af altret, hvor guldkalven stod. Hvordan ved man det? Der er tegnet graffiti hele vejen rundt på stenene af tyre. Nå. Der er et problem med det her. Det er, at det ligger i Saudi-Arabien. Da dr. Lennart Møller lavede sin efterforskning, der var der adgang derned. Der kunne de komme der. Han kunne fotografere, og han gjorde det. Da sauderne opdagede, at det her, det beviste, at de kristnes Gud var Gud, der lukkede de det hermetisk. Det er fuldstændig udelukket, nogen kan komme derned nu. Det, man er bange for, det er, at sauderne skal ødelægge det hele. Der skal ikke være nogen mindesmærker. Er det ikke eventyrligt, vi har de her ting? Har vi ikke grund til at sige, at den tro, vi har på, at Guds ord er Guds ord, at den ser det ud til, vi sådan bare på basis af almindelige undersøgelser kan slå vores lid til. Er I med på, vi snakker ikke om, hvad der foregik i vikingetiden? Det er kun 1000 år tilbage. Vi snakker om 3500 år. Jeg får at vide det bedre, du holder 2 minutter før end 2 minutter efter. Det har jeg svært ved at forstå. Jeg kan også begynde at fortælle jer om alt det, jeg ikke har nået at sige noget om. Det, jeg gerne ville have fortalt jer om. 3. Mosebog 16, som er et af de mest fantastiske kapitler. Om den store forsoningsdag, som i den grad er et billede på, hvad Jesus gjorde. Det hele er der. Det hele er der. Penslet ud i detaljer. Syndebukken, der bærer synden væk, så den aldrig ses mere. Og bukken, der bliver offret. Først lægger man hænderne på, så overfører man synden, og i samme sekund, så må lammet dø, og det bliver offret. Det hele er der. Den store forsoningsdag.
Jeg ved ikke, hvad vi skal slutte med. En eller anden opbyggelig ting. 2. Mosebog 36 kan vi tage. Anden Mosebog 36. De skal i gang med at lave tabernaklet. En af de fantastiske ting, jeg håber, I har bidt mærke i, det var, hvordan kunne de lave det? De der fantastiske lysestagen og bordene, hvordan kunne de? Jamen, det ved I jo. Gud overøst nogle mænd med sin ånd, så de blev dygtige til at lave guldsmedearbejde. Jeg elsker de kapitler, hvor der står to steder om det. Hvordan de bliver så dygtige med deres hænder. Er I med på, at den tro, vi har, ikke er begrænset til åndelige velsignelser? Gud giver gaver inden for stort set alle felter. Da tabernaklet blev lavet, der gav han evner til at hamre ud. Og der var nogen, der var helt specielle med talenter. Nå, de skulle lave det her. Og så sker det. Kapitel 36, vers 6. 2. Mosebog. Så lod Moses... Vi tager vers 4 der. Og arbejdet gik godt fremad. En dag kom alle kunsthåndværkerne fra de forskellige arbejdsgrene til Moses og sagde, vi har rigeligt med materialer til arbejdet. Men folk bliver ved med at komme med mere. Det er en positiv problem. Så lød Moses bekendtgøre i hele lejren, I skal ikke bringe flere materialer. Så holdt folk op med at komme med flere gaver, og der var mere end nok til at fuldføre alt arbejde. Det er idealsituationen for enhver menighed. Når begejstringen er der, vi skal bygge op. Vi skal være med til at bygge Guds rige. Sidste år, der var vi med evangelisk gyldne sanger på Færøerne. Ha' en fantastisk tur. På onsdag skal vi til Norge op til Bergen. Vi glæder os. 8 dage. Ha' 4 møder. Sidste år på Færøerne, vi var i Klaksvig. En helt vidunderlig kirke, de havde bygget. Vi skal bare forsigtigt, for det sådan er vi jo. Hvad har det her koste? Ja, i omegnen af 25 millioner, tror jeg, de sagde. Nå. Ja, nord for fjorden, der synes vi i hvert fald, det er mig. Så sagde vi at snakke, hvordan om at ledes 25 millioner. Ja, lyderne, det har kostet... Var en eller var fem? Fem. Det var også godt. Så sagde vi at snakke. Hvordan gjorde I med pengen? Jamen, da vi var færdige, der lavede vi to kolonner sammen. Dem med indtægter, dem med udgifter. Og der var 500.000 kroner i overskud. Det er det, der står i 2. Mosebog, kapitel 36. Det er godt at være med i de menigheder, hvor begejstringen er der. For det, han er alting værd. Jeg kan ikke begynde at... Nu er de 2 minutter gået over. Jeg vil så gerne have fortalt jer om, at Gud skal have det bedste og det første. Det var princippet. Og skal jeg lige spørge, der var nogen, der spurgte, hvis de gerne vil se det her igen. Hvad er det, de går ind på? Der var en, der spurgte, hvad er det, de gør, Erik? Hvis de går ind på hjemmesiden og vælger at lytte og se, så kommer de direkte ind på YouTube-kontoen, hvor de ligger. Hørte I det? I skal gå ind på Betaniakirkens hjemmeside, og så skal I tage det faneblad, der hedder Lyt og Se. Ja, Lyt til Guds ord. Lyt til Guds ord. Ja. Så kommer det. Ja, og hvis I vil være helt sikre, så sidder vist i computeren. Kom, Erik. Skal vi bede? Tak, far, fordi vi kan tage dit ord. Det er så ufattelig velsignet. Og trostyrkende. Vi erkender, at der er mange ting, vi ikke forstår. Men sådan er det. Og vi kunne have gået ind i nogle detaljer og snakket om nogle ting. Men far, vi har fået rigeligt.
Tak, at du er livets brød. Tak, at du er det levende vand. Du slukker vores tørst igen og igen, og du mætter os med gode retter, præcis som de fik manna. Vi tænker på, at der står, at mannaen smagte af honning og så ud som mælk. Hvidt. De fik en forsmag på det forjættede land, når de spiste manna. Det var ikke det virkelige, far. Og sådan giver du os, og det har du også gjort i aften, en forsmag. Det er ikke det virkelige. Det kommer en gang. Men far, tak for de gange, hvor du mætter os med det forunderlige vand og det livets brød. Tak, at du går med os. Velsign os, når vi skal køre hjem. Velsign os i vores forskellige sammenhænge. Hjælp os til at gøre lidt ligesom Moses. Tur at stole på dig og gå i tro, selvom vi er svage, mangler selvværd og 10.000 andre ting. Du har rige oplevelser til den enkelte af os. Vi ærer dig og takker dig. Amen.